Hej alle sammen, og velkommen til tredje episode af Foot Draft her i FIFA 17. Jeg skal undskylde for, hvis jeg lyder snottet, eller hoster, eller et eller andet gennem den her video. Jeg er blevet syg, men jeg tænkte, at det ville godt lige, at jeg kunne klare at lave en draft-video. Selvom man ser, hvordan det går. Niveauet er måske ikke der, hvor det burde være, men heller ikke energiniveauet. Men vi prøver alligevel. I kan se for sidste gang her, at jeg har solgt en hel masse af de ting, som jeg fik i pakkerne. Og det endte med at give mig en del coins, for jeg nu op her 24.000, næsten 25.000 coins. Og jeg har stadig et par ting, jeg mangler at sælge, som jeg venter lidt med. Prøver at sætte noget af det op efter det igen måske. Men da vi nåede ind i en ny uge, så har jeg fået endnu en ny online draft billet, som jeg har tænkt mig at bruge på det her. Det er jo ikke sådan, så anderledes som ellers, men hvis jeg synes, jeg bare er i gang, jeg får dem her næste... Jeg har fået to nu, så mangler jeg at få tre mere. Man får fem af dem, når man har købt normale versioner af FIFA 17. Og vi bruger den her, så skal vi altså bare drafte et hold. Det kan vi få en bedre formation, eller måske bare en anden en. Okay, der er simpelthen... Der er fire ud af de fem formationer. Det er enten femmand eller tremandsforsvar. Er det det, vi skal prøve? En helt normal 4-4-2. Lad os prøve det. Jeg kan ikke helt det der med anderledes forsvar. Sådan. Jeg kan bedre lige have, bedst lige have et firemandsforsvar. Og vi får folk som Messi, Gaetan, David Silva, Rooney og Charisma. Den åbenlyse her er bare at tage Messi og så bare komme videre med det. Jeg tror også, hvad vi gør. Og se om vi så måske kan bygge et hybrid med La Liga i den ene side og noget andet i venstre siden. Og det andet, vi kunne bygge den anden side, kunne selvfølgelig være et Premier League-hold. Lad os tage Harry Kane. Han ser forholdsvis god ud, og kunne måske være bedre i det her års FIFA, han har været i det sidste par år. Da jeg synes, han er svær at bruge uden så meget fart. Det kunne ikke blive meget bedre her, end jeg får en Iniesta, som selvfølgelig giver det stærke link. Ikke den bedste centrale midtbane spiller, måske bedre lidt længere frem, men stærk link, Iniesta. Ja, lad os tage det. Og lad os gøre højresiden færdig først. Vi får en højre bak fra Atletico. Ja, og resten af dem er ikke noget, vi har brug for. Vi tager Valsalco. Hvorfor ikke? Den giver dig i hvert fald et link. Og den anden centrale forsvarsspiller. Ja, og det er så her, vi kan tage ind på Premier League, fordi vi har taget tre af dem i Premier League. Og Smalling ser god ud, så lad os bare tage ham, og så håber vi på, at vi får en fra La Liga til at bytte rundt med Smalling. Måske her eller et senere hen. Vi får det her, det kan reje, ikke den jeg helst vil bruge, men han passer fint ind. Så han får lov at spille alligevel. Kører ned fra op ellers. Kan vi få ind fra Premier League? Det gør vi. Vi får tænkt også ind for Felipe Luis, men det tror jeg ikke, vi går med. Lad os gå efter det hybrid, så først bliver Quetta derinde. Og nu giver de altså ikke mere for den rigtige liga. Det var det irriterende. Lad os bare tage Benyat, så bliver det måske bare næsten ren La Liga, selvom... Eller Brandleberen, det kan måske blive godt. Lukaku, Suarez. Det kunne gøre meget bedre. Lad os tage 92 Suarez, spille ham rundt med Harry Kane. Det giver ikke meget kemi, fordi Kane ikke får det, han skal. Jeg håber på at få noget fra Premier League til de her to pladser inden længe. Og målmandspladsen fra det her, det er så please. Kælderen er så fint, fordi vi har vel Garay, og så er det ellers er det jo hard, men det kan heller ikke stærkt link. Jeg tror, vi tager, går med kælderen er 85 rated Real Madrid, der er smuttet for at få en anden forsvarsspiller. Og hvad kan vi ellers få? Umtiti, Bale, Courtois, Ronaldo og Higuain. Det er virkelig, virkelig godt, og jeg tror reelt bare, vi tager Ronaldo, så må vi lige finde ud af, hvad vi skal gøre ved det. Men både Ronaldo, Messi og Suarez, det er lidt svært at sige nej til. Jeg kunne også godt tage Courtois eller Bale, men jeg har en højre kant, og jeg har også en målmand. Jeg har ikke brug for Courtois, jeg vil hellere have Ronaldo. Hold op, det kunne blive en rigtig god draft alligevel. Han ender der i stedet for Nasri, og ser, simpelthen, hvad det bliver til. Og her får vi måske noget okay. Begovic, Sommer, Luke Shaw. Se, det er ikke... Jo, det er faktisk bedre. Det giver stærk link dernede, så begynder det at gå op. Men der er synes ikke, at jeg har grund til at spille Quetta ud. Udover det, så får noget mere kemi. Resten skal jeg ikke bruge. Begovic er ikke. Nej. Lad os tage Shaw. Så er det er perfekt link indtil videre. Så har de lidt mere kemi dernede. Ja. Næste plads. Parejo Nolito. Så det ville jo være totalt fedt. Men okay, Ruben Castro ville også være totalt fedt. Parejo er ikke. Nej, okay, glem det. Jeg sad og kiggede på Nolito, for det kunne linke op. Men jeg vil stadig hellere bruge Ronaldo. Så må Kane bare ryge ud, og så er det bare næsten rent af ligaen til videre, lige ud over to spillere. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre ved det, hvis det var. Og her får vi så, hold den. Shit, jeg kan godt lide den her draft, men det er som positionerne ikke helt passer sammen, fordi så kan man tage en Arnautović, og så kan man spille en Premier League side, og så med Carrick og ja, Arnautović, men det er der ikke nogen grund til. Jeg kunne så tage Barkley, det ville faktisk være, det ville jeg faktisk næsten hellere. Det er ikke noget stærkling, vi tager Kante, for han passer informationen. Hvis jeg skal måtte udskifter til central midtbane, så passer han godt ind. Barbarkli, Chiros, Enrique, Batstuber. Altså det eneste, vi reelt set manglede her, og det mangler vi jo ikke engang. Jeg vil bare gerne bruge Ronaldo, tror jeg. Men det er måske sjovt, at han har lavet hybrid og har Ronaldo som udskifter. Det, jeg har måske lavet noget fejl i den draft her, men
det må vi lige leve med. Jeg kunne ikke helt danne mig et overblik over, hvad der reelt set manglede. Karsko, og så den målmand. Kan det blive godt? Har vi jo fået sølv nu? Det får vi heller ikke her i hvert fald. Forskellen heller ikke nogen målmand, der passer bedre ind. Det er jo ikke et... Nej, det er ikke et stærk link. Okay, i mit hoved havde jeg taget Arnautović. Det gjorde jeg så ikke. Var det, det er måske i stedet for Carrick. Jamen, så giver det ikke noget mere, at bytte rundt i det, for så ville jeg have byttet det rundt, sådan at vi spillede med Arnautović på venstre kanten. Altså, jeg er ikke blevet blind, vel? Nej. Det ser ikke ud, at han er inde. Det er godt, at jeg er syg, men jeg tror slet ikke blind, tror jeg da ikke. Men jeg har til gengæld en utrolig dårlig hukommelse. Nå, jamen, så tror jeg, at jeg bare holder det, som det står her. Det er egentlig også meget godt, og vi kan også få en ret god bænk ud af det. Lad os få os en træner, inden vi slutter draften af, i hvert fald. Ronda Ramos, giver det mere? Det giver 100. Jamen, hvorfor skulle jeg så tage nogle af de andre? Nej, jeg tager Ronda Ramos. 100 kemi, 85 vurdering. Nej, 86, hold da op, 186. Wow, jeg tror ikke, du får... Du får måske bedre, men du får ikke meget bedre på det tidspunkt i FIFA. En 186 draft. Nå, men det første hold, vi møder i dag, har Hadji, legende og Inform De Bruyne. Shit Batshuayi, Musunda, Lamella op foran. Det er en blanding. Ramos i midterforsvaret, Kyle Walker på den ene bak. Lidt hybrid, det går meget godt op for 100 kemi, 83 vurdering. Ikke et dårligt hold overhovedet. God takning alligevel. Messi. Dragback. Ud til Messi igen. Over for Monreal, og så skal det lægge. Messi på tværs, så måler man på højre benet. Det kunne han godt nok ikke. Ellers fint spillet. Det er ikke godt taklet. Luis Suarez. Kanten af feltet, banker til den. Det er så fremragende sparket. Jeg har spillet mod ham én gang. Det var ikke... Nej, det er min egen draft, jeg har spillet. Hvor han bare fuldstændig smadrede mig på langskud med Suarez. Jeg tænker, at første gang han får den på kanten af feltet, og fik bare banket til den, og han smadrer den bare over i siden. Hold op, hvor er han god. Nå, shit. Det bliver et godt spillet rum i Castro. Trækker godt fire Ramos. Banker til den over i siden. Jamen, det er godt sparket. 1-0. Dybden til Ronaldo. Åh, han trækker altså meget med frem, men han spiller. Hold det op. Trækker sin målmand ud. Jeg brænder den. Kan jeg få den igen? Det kan jeg måske på tværs. Suarez sparker til den og i over. Seriøst. Okay, hvis man nogensinde kan tage Suarez, så please gør det. Fordi at, wow, han har haft to chancer på 14 minutter. Som er begge, heldigvis begge to har faldet til ham. Og det er jo bare fra stående inderside på over i siden. Og Valdez ind i målet er fuldstændig sat. 2-0. Nej. Jeg kan ikke vinde den, og så miste den alligevel. Det er jo ikke fair. Og det er godt kommet imellem sjov. Frispark. Nej, jeg er ikke frispark. Åh, det er godt taget. Han blev ikke sådan stukket ned bagfra, når hans ben blev bare taget væk under ham. Og så bare sådan, nej, det får du ikke lov. Han har en der Hachi. Jeg havde ikke glemt. Hjørnespark. Kan vi please clear den? 1-2. Ja, yeah, var det flot spillet. Og for Fernandes. Nu er jeg forbindelsen, eller hvad? Nej, han trækker simpelthen målmand helt ud af feltet. Jeg lopper den henover, please siden går ind. Ja, yeah, han pauser. Jeg tror, det blev et rage quit efter 28 minutter. Det gør det. Sådan. Åh, det var lækkert. Han var sådan... Det ved jeg ikke. Det var ikke, fordi han var så dårlig. Jeg fik bare få chancer, så jeg brugte dem rigtig godt. Suarez fremragende. Og to af sidste, Castro og Ben Yard. Vi er efter meget kort tid, og nærmest kun tre chancer i kampen. Allerede videre til anden runde. Så finder jeg ellers anden runde kamp, for i dag han har J.J. Okocha, Aubameyang, Walcott, Inaki Williams. Det er det mest pace-agtige hold, jeg nogensinde set. Ej, nej, de der front-trio der, og fint forsvar også. Premier League, Arsenal mest af alt, med Koscielny og Mustafi med der forsvaret. En jæste med et langt skud. Det var ved siden af den her gang. Det var også langt ud fra at tage den, men... Jeg tror virkelig, det her bliver så godt som muligt. De der forreste tre, han har alle sammen sådan plus, hvad? 92 pace eller sådan noget. Indlægget. Suarez. Hovedstød. Reddede han den? Nej, han gik bare forbi. Fair nok. Det er så mærkeligt ud. Nå, fin indlæg fra Messi. Og så okay, kommer frem med Suarez. Desværre ikke noget mål. Iniesta. Spiller i 2. Den taber jeg simpelthen. Ej, det slipper du så ikke afsted med, kan man sige. Det gør du så. J.J. Okocha skubber sig igennem, men får heldigvis ikke nogen god afslutning på. Skynd dig at kaste den op, truppen, Castro. Ronaldo ind i banen. Ronaldo fortsætter ind i banen på tværs. Ej, Messi, du langsom er du simpelthen ikke. Du går ind om Rooney. Finesseren. Ja, stolpe ind. Lionel Messi. Mange tak. Ej, det får ham til at lave seriøs dans. det er heldigt. Det er ren kontra. Og jeg ved ikke, altså, det var ikke særlig godt spillet, men den kommer over til ham.
formår nemlig at trække ind om Rooney, som ikke dækker ham af. Det har altså troet, han blev dækket fuldstændig af. Rammer indersiden og stolper dem, hvor den går ind. Der er ikke altså plads til at løbe i dybden på dem. Altså, de står langt nok nede, og det er da ikke engang blokeret bussen eller som helst. Står bare lige ved langt nok nede, til det er svært at slå den sådan. Tag et langt skud. Okay, jeg sidder lige og roser mit hold for at dække godt af. Så vil han da tage et langt skud, og Parejo har åbenbart 99 langt skud, eller hvad? Hold da op, det er godt sparket. Nej, men ros for det, det er flot. Det var ikke sådan en pace-hård-agtigt, det var bare et godt opspil. Altså, det bedste skud, jeg har set det her års FIFA. Wow. Rooney med et langt skud. Hatter. Hvorfor er der så meget plads? Hvorfor giver jeg bolden væk? Okay, selvfølgelig. Det er klart. Den, please tag den, gider du? Ej, navas. Arbejde sammen med mig her. Dybden til Messi, trækker ind om finesser igen. Den griber han simpelthen. Herolio Gomez. Ja, det var normalt. Wow, følg med. Indlægget, der er blevet mål. Gør det ikke? Nej, hold da op. Kampen er færdig der. Så vi går i overtid. Det er den kedeligste kamp, jeg nogensinde har spillet. Altså, han spiller med de hurtigste folk i verden op foran. Han valgte så bare at skifte Neymar og Di Maria ind i stedet for på de to kanter, for vi har manglet nogen, åbenbart. Eller bare havde et godt hold i hvert fald. Suarez ind i banen, skyder på venstre, og vi får faktisk et hjørnespark. Okay, lad den falder lidt for dårligt til hans ene bane, så det er sådan ikke den perfekte mulighed, men indlægget kommer ind. Garay hætter til den, hætter over, eller sætter stærkt hovedsted. Kan du lade det? Når man overspiller dybden til Neymar, som skyder rundt om mål. Det var en god chance at fornuftigt spille af ham for første gang. Det føler jeg, men det er næsten den første sådan ordentlig gennemspillede chance, synes jeg. De fleste af dem er en skud på mål, som han scorede på 200 fra kanten af feltet, og resten af gangen, så prøver han bare at løbe i dybden på mig. Det der var rent faktisk gennemspillet, og nogenlunde flot. Så al respekt for det, så lopper han bold til Aubameyang, som sparker over. Det er det, der jeg mener. Det er sådan, han spiller ellers. Det er ikke rigtig lykkedes før nu, men Nej. Bruma. Du har fuld energi overfor... Nå, vi slutter der. Det bliver strafsparks konkurrence. Det har jeg det blandet med. Det kan være, vi røvede nu, hvilket er fair nok. Det har været en svær kamp, og synes sgu egentlig, at vi tjener begge to at vinde kampen, for at være helt ærlig. Han sparker i midten. Wow. Sparker derovre. Ja, det er fint sparket. Og hvad gør han så? Jeg tror, han sparker der. Han sparker ned i midten igen. Mistænker ham lidt for at ikke kunne finde ud af at sparke straffespark. Den tager han. Jeg bliver stående i midten i hvert fald, for han har sparket fladt i midten to gange. Så ja. Okay. Så har vi så også fortjent at tabe den her. Fint sparket. Prøv at blive stående i midten en gang til, og se hvad det bliver til. Ja tak. Han er ikke klog nok til at lade være. Nej, hvad er det for en redning af Gomez? Ej, så taber jeg alligevel. Jeg skulle da ikke have sparket derovre, men jeg forventede virkelig ikke, han tog den. Hvad i straffespark? Okay, den tabte jeg. Det var nok... Jeg ved ikke, man kan kalde det unfair, men jeg har sjældent set så god en redning i straffespark her i FIFA 17, som Gomez lige lavede. Ja, som jeg sagde, begge fortjener at vinde kampen. Det er bare bittert at tabe. Fordi vi har sikkert lige mange skud, han har lidt mere possession. Og det var bare... Det var nok mest forfærdelige kamp, jeg har spillet i år. Ikke at jeg spillede dårligt, eller han gjorde, men det blev bare en dårlig kamp, fordi at der er ikke nogen, der gad at satse noget, og han spillede bare på alt for hurtige spillere til. Hvis man satte noget, så tabte man i hvert fald helt sikkert. Så egentlig tilfreds med at holde ham nede på få chancer, men øv. Nå, guldpakke, sølvspiller og premium guldpakke, det er godt nok dårligt for at gå videre egentlig. Men sådan er det jo. Sølvspiller pakken. Kan vi mindst bare få noget sådan no OK rare eller sådan noget. For Barcelona, han ser godt nok dårligt ud, holdt op 68 vurdering. Absurd alligevel, hold da op. Så er der en guldpakke. Ej, men altså, det er helt bittert at have sådan en hvad? Jeg fandt... Okay, han var ikke så god som jeg troede. Men jeg fik lige en inform, en 5K-pakke. Det er den første inform, jeg har pakket over. Shit, han er også dårlig, men... ja. Men en dag en af de nye... Lige når jeg sidder og spiller den her, så kommer det nye inform, lige ud her klokken 7. Jeg fik også Oscar, det var ikke 5K-pakken, var det? Det kan det ikke have været. Der er vel rare mere i, eller ikke? Hvad er der to? Hvad var det for en pakke? Jeg fik to rares. To virkelig gode rares. Hvad? Hvor fedt. Nå, så fik de da gjort lidt op for min sådan muggenhed over at tabe den kamp. Meget forvirret herover, fordi den der ikke er. Det er tre.
Jeg kiggede ikke på den anden. Det må da bare have været en rare. Hvad pokker? Nå, vi åbnede den. Fuck, jeg troede, jeg fik noget vildt, da den der store en hoppede ud. Der får jeg ikke noget. Non-rare. Hvad er det? En hunt? Jeg kan ikke klage. Shit, det var vildt. To rare fitness. And det, okay, de sælger der for en svær for 2800 coins. De der tre, der får jeg ikke noget for. Det hele her var lige på transferlisten. Igen, også Kar er fint. Ham får jeg sådan omkring 5k for, eller sådan noget, ser det ud til. Og ham kan jeg discard for, hvad? Omkring 10.000, hvis jeg ikke lige kan få 11 for ham, hvis jeg sælger ham måske. Han tænker så dårligt. Okay, hurtigere. Sådan. Selvfølgelig er det dårligere indform, så det er godt klar over. Men lad os bare få lukket ned med det samme. Ja, mange tak, fordi som er tredje episode. Det gik fint. Pack han inform. Det synes jeg var mega fedt. Husk at smide like for det, og smide like for flere episoder, hvis jeg gerne vil se det. De fleste er mega tager ud af de her draft videoer. Jeg synes, det er sjovt og sådan nemt at lave. Det er sådan hyggeligt at sidde og spille draft hver uge og se nogle af de nye informs. Man kan både kan pack åbenbart, men også i hvert fald prøve draften. Gør lige også ned og tryk abonner på kanalen, hvis du ikke allerede gør det, for at se, når jeg uploader nye ting hver uge. Det må være alt for i dag. Vi ses i næste video.